der starter med et skridt. Og så et mere. Og endnu et. Eventyret er begyndt. Og hvem ved, hvor det ender? Mit eventyr startede med en idé. En idé om, at det virkelige eventyr måske venter lige uden for døren. Måske gemmer det landskab, jeg kender så godt, på noget større. Det er som om, den aldrig ender. Stien, der slynger sig gennem landskabet. Hvem ved, hvad der venter rundt om det næste sving? Landskabet trækker dig ind. Smukt og råt på samme tid. Det er en rejse. Og måske en rejse mod det, der betyder mest for dig. Her findes ro, nærhed, distance, gourmet, varme, kulde, hårdt arbejde, hygge, natur, kultur, oplevelser. Det er dit eventyr, og du former det. Om du vil vandre et par timer eller en uge, om du vil have komfort eller højt til loftet, så er vandring på Øhavsstien noget helt særligt. Trampestier bringer dig gennem skoven, helt tæt på vandet og øhavet. Forbi kulturoplevelser og helt derud, hvor du føler dig helt alene. Med de rette forberedelser er du sikret en god oplevelse. Det starter med en god beklædning. Lag på lag, og vejret kan bare komme an. Snacks holder dig kørende, og det samme gør vand. Uden vand at drikke, duer helten ikke. Glem ikke det gode fodtøj. På stierne er det fødderne, der gør arbejdet. Og her kan det være vådt, tørt, mudret, fladt, stenet eller bakket. Uanset hvorhen du går, så efterlad kun dine fodspor. Og med den officielle guidebog er du altid på rette spor. Herude får tankerne lov at vandre. Du mærker, at du er i live, og hverdagens stress forsvinder. Måske finder du eventyret i mødet med andre mennesker. Måske finder du det i tiden med dem, der betyder mest. Eller måske finder du det i dig selv. Sæt den ene fod foran den anden, og se, hvad der sker. Eventyret venter. Østersøen er med sine 400.000 kvadratkilometer Nordeuropas store indhav med en lang kystlinje. Omkring den vestlige del af Østersøen er der mulighed for kilometervis af smuk og varieret vandring helt tæt på kysten. Midt i dette område finder du det sydfynske Øhav og Øhavsstien på 220 kilometer.